Hej og velkommen til. Så har jeg lige været ude at købe masser af fyrværkeri her den 20. december 2014. Jeg har købt et, nu kan jeg ikke huske hvad det hedder, midnatssortiment til 240 kroner til Hansen. Der har jeg formet sådan en Sydpolen raket med og et Meteor raket, batteri. Og der er 55 gram i den der raket her, og batteriet der er der 200 gram og 288,3 gram i den her kasse. Og så har jeg været ude at købe et cylinder raketsortiment, skulle meget gerne hedde. Og der er 3 raketter af størrelser, 5 store, mellem små, og der er 347,6 gram krudt i alt her. Og så hørte der også med ekvatorraketter med 72 gram i alt. Og havet var der med 2 forskellige størrelser. Der var der 113 gram i alt. Det var 2 sortimenter, det der ligger herover. Og her, derfra og hertil, der er der kæmpe luftbombesortiment, jeg har købt til 240 kroner. Og det her cylinder raketsortiment koster 240. Der hørte der 2 store kugleraketter med. Jeg kan ikke huske hvad tommer de var. Hvor mange gram var der nu? 71 gram. Og der er der så et den anden jo. Så er der 2 lidt mindre raketter med. Der er 70,9 gram. Og der er der så et den anden. Og så er der månen. 4 raketter. Pænt store nok. Og der er 181,6 gram i alt. Og så hørte der en Mælkevejen med. Der er 69 gram i alt. Jeg har set videoer på nettet af imellem, de er faktisk pænt store. Og så købte jeg også lige en ekstra med af Mælkevejen. Og så har jeg købt 3 pakker heksehyl. Der er 35 gram i alt i hver pakke. Og så en mini crackling, 50 stykker i hver. Så er der lige 100 her. Se hvor mange gram der er i. 45 gram i hver pakke. Og selvfølgelig briller. Og så har min lille søster købt et julesortiment lille. Der er 50 dele i. Rummerlys og sådan noget, som er rigtig godt at anbefale til børn. Og så har jeg købt 5 Fundershirts. 20 eller andet, jeg kan ikke helt forstå det der. Og der er 34 gram. Det kan næsten ikke være i alt. Der burde være mere. Og så har jeg købt ildpinden til at tænde fyrværkeriet lidt nemmere. Og så er der selvfølgelig 2 stormlighter. Og så har min far været ude at købe en supernova raket. Nej, kugleraket kan man nok kalde det. Og der er 5 tommer. Og den er pænt stor. Jeg kan lige prøve at se til min hånd, når jeg har rundt om den. Og der kan jeg lige se, hvor mange gram der er i. 75 gram.
Ja, det var så det fyrværkeri, jeg havde i år. Altså, jeg har i år, men jeg kan ikke finde ud af at fuldføre sætninger. Der ligger i hvert fald for 864 kroner. Håber I kunne lide videoen. Godt nytår.